skal man måle om video, hvor jeg får en is. Ja, hvor vi pakker ud, ikke? Hov, hov. Jeg er der også med. Jeg er der også med. Ja, selvfølgelig. Også vores søde skatter her. Du pakker ud med mor og far, hedder det. Det ikke kun handler om dig og mor helt. Nej, far han er også med. Skal vi vise far, hvad vi har købt i Netto? Ja. Kom. Må jeg se vinkom ind? Den har spist. Ej, Sofia. Nå, jeg håber i næste is, jeg må se vinkom ind. Altså, vi vil have en meget til fødselsdag. Vi rykker bare de der glas ting, så kan vi bedre se. Fordi jeg tror heller ikke, hvor søde abonnenter har nået at kunne se alt, hvad vi har købt. Der er tre lavkagebunden, ikke? Ja. Det så kan I gætte prisen bagefter. Nå nej, du ved prisen, det kan du ikke. Åh ja, det gør jeg faktisk. Jeg plejer altid at lege gætteleg. Ja. Hvor meget har det kostet, tror du, du kan altså se, når jeg handlede? Hvor far skal være med? Det er et tømt over på flæsken. Ja, hvis det også er salat. Men det er jo fordi, det der er til fødselsdag med alle de chips. Nat, jeg elsker chips. Ja. Masser af chips. Så, jeg har heller ikke rørt noget usundt. Ej, du er altså god skat, og du løb 7 km i går. Ja. Okay. Se, skat. Ja, okay. Jeg ved godt, det er måske sådan lidt, men det er sgu nemt lige at lave nogle kager i morgen. Ja, ja. Boller. Boller. Normalt laver jeg bollerne fra bunden af, men mig og Thomas har meget set til for tiden, så det bliver sådan lidt nemt til fødselsdagen. Og ved du hvad, det kan sagtens smage godt alligevel. Upsi. Det kan det altså. Og mælk. Og nu er der to kager. Ja, jeg har faktisk glemt, at jeg også har købt chokoladekage. Jeg troede egentlig, vi havde nok i drømmekage. Oh, der er masser. Det kan være, vi gemmer noget. Så er der radiser. Jamen, det var fordi, Sofia ville have radiser. Ja. Ej, det må vi vaske. Så må, så må du vise, at du kan lide radiser. Og indbær. Ja, det er til vores skyr. Ja. Det er fordi, Sofia blev passet hos farmor. Ja. Og der lærte hun, eller der fandt hun faktisk ud af, at hun kunne lide radiser. Okay. Har du set den store pakke smør? Det var nok den største pakke smør. Du holder for, at de kan se, hvor mange gram der er i. Sorry. Jamen det er fordi, 600 gram til 25 kroner. Det var da vildt. Jeg har aldrig set så stor. Skat, det koster næsten 20 kroner for en pakke gærgården. Så kan du så godt give 25 kroner for sådan en stor. Jeg skal lige snart færdig. Også fordi, tænk på alle de boller, vi skal smøre til fødselsdagen. Ikke? Nå, nu vil jeg høre, Sofia. Sofia, du skal ikke blive sur, skat. Det var fordi, du afbrød, skat. Nå. Sofia er nødt til lige at lære, når vi snakker, skat, at hun ikke skal afbryde, ikke? Det. Jeg synes ikke engang, jeg sagde det på en hård måde. Nej. Fløde? Ja, piskefløde. Sofia, kom nu og vær med. Skør. Ja, det er også lidt tørt. Skør. Og øl, og det er altså til fødselsdagen. Det er til fødselsdagen. Der er nok nogle minder, der godt kan drikke nogle. Ja, helt sikkert. Kom nu og vær med, skat, ikke? Så varmer det ved din pizzasnegl om lidt. Ja. Ikke søde, Sofia? Jeg vil rigtig gerne høre, hvad du siger, Sofia. Jeg vil også have en milkshake. Ej, Sofia, kom. Så kom, skat. Kom, skat. Undskyld, skat. Jeg vil gerne høre, hvad du siger. Kom ind til mor. Se, Sofia skal lige ryste den først. Skal jeg ryste den for dig? Ja. Man skal ryste den i 30 sekunder, står der. Gør det, eller står der det? Ja. Men Sofia kan fortælle, hvad det er for en smag, en milkshake har. Jeg kan ikke huske det. Det er vanilje? Mm. Hold da op, 30 sekunder er lang tid at ryste en milkshake. Ja. Sofia, hvad var det, du ville sige før? Skal? Jeg siger, man er nødt til at smage den, før man siger, at man ikke kan lide den, når man ikke har smagt. Har du ikke smagt sådan en vanilje? Nej, jeg siger... Hun siger noget andet, skat. Du har noget med smør. Jeg var passe hos fangeren. Nå! Så var det, jeg sagde, jeg ikke kunne lide radiser, så jeg ikke smagte det før. Ja. Og så siger hun, at farmor har sagt, eller også, at man skal lige smage tingene, før man kan sige, at man ikke kan lide det. Ja. Var det sådan, det var, Sofia? Ja. Ja, det var så. Og det har farmor og farfar ret i. Og så fandt du også ud af, at det faktisk smagte. Du fandt ud af, at du godt kunne lide radiser, ikke? Jo. Ej, mor, når man har rystet meget, altså så meget, som den skal, så smager den altså endnu mere med mel. Ej, men god. Må jeg smage en lille tår? Thomas må, eller far må jo ikke, fordi... Nej. Du skal lige holde pause. Vi kan ikke nå at følge med, når du pakker ud. Amen, ja. Jeg tager lige en lille tår her. Den er altså god, men der er altså allerede ikke så meget i.
Skal jeg lige trykke sugerøret lidt ned, det er som om, der snart ikke er mere i. Ja, men det er fordi, Sofia synes, det er tandpasta, du nogle gange bruger. Vi bruger sådan noget whitening fra Colgate. Ja. Ja. Og Sofia synes nogle gange, at det er lidt for stærkt. Nå. Så denne her, det er til børn ja. Fra 6 år. Og den er købt i Netto. Ja. Og den tror jeg ikke er lige så stærk. Ja, du er 6 år op efter. Der står 6 plus. Det er til børn for 6 år op efter, ikke? Og prøv at åbne ja. Den. Det er nogle meget søde tuber. Ja. Jeg tror, det koster... Jeg har taget en salat op. Nå ja. Jeg tror, den kostede 15 kroner for to, den tandpasta. Det var også billigt. Og prøv at åbne den. Måske er den blå. Det kan være. Vi kan 15 kroner for to tuber. Det kan jeg ikke se. Ja, det er. Skal du skal da bare pølle sølvpapir af? Ja. Det er nogle gange tandpasta en blå indeni. Er den blå? Jeg tror, den er gennemsigtig blå. Må se. Og ved skyer har vi også købt. Gennemsigtig blå. Ej, jeg skal lige zoome ind. 2 sekunder. Jeg glemmer. Jeg glemmer i. Ej, den er flot. Sej tandpasta. Det kan ja. Købes i Netto. 15 kroner for to, og det ser sådan her ud til børn over 6 år. Ja. Og der er også stadig det fluer i, der beskytter mod huller, så ja. Det er fint. Så er der light dressing. Ja, vi holder den sunde livsstil stadigvæk. Og light dressing. Ja. Det løber tør. Og jordbær. Ja. Skyren. Nej, nej, det er til den ene lavkage. Det er til lavkage, jo. Ja. Der skal jo bananlavkage og jordbærlavkage okay. her på. Jeg trækker det tilbage. Bare glem det. Ja, jeg skulle bare lige se, hvor lavkagebundene var, når de er der. Ja. Solcreme. Jeg tror altså en faktor 15. Ja, vi skal også. For vi kan faktisk godt tåle solen, ikke? Nej, nej, hvad? Kan du lige sige undskyld? Det var ikke en rigtig bøv. Nå, var det en snydebøv, så er det okay. Så, er der, jo, så er der sodavand. Nå ja, så der. Tror ikke, det er nok, når der er 2 liter. Det er jo 2 liters til fødselsdagen. Det er rigtig fint. Så. Rigtig fint. Ja. Og jeg mangler lige at vise dig den sidste ting, jeg købte. Og det, ja. Kom lige med ud i haven og se. Ja. Vil du med, Sofia? Sofia ved godt, hvad jeg har købt i Netto også. Ja. Jeg har glemt det. Det der ude i haven. En bæk. En bambusbæk. Til 189 kun. Den og så kan vi have blomster på. Ja. Den er da sød, den bambusbæk. Den er rigtig fin. Det er ikke, man kan sidde på, det kan man se godt, men jeg har bare tænkt mig, at vi skulle have nogle krukker med blomster på. Ja, ja. Og så skal ja. Du lige fjerne de ting der, så kunne stå her. Ja. Så må du smide den over i skraldespanden. Men nu vi lige er herude, kan vi vise, hvad Brian lavede i går. Vores ja. Gartner og vores svigersøn Brian, han har ja. Lavet det her bed. Han har fjernet ukrudt under bordet. Ja. Og Brian har... Går du over gyng, skal jeg? Så sig lige hej hej. Jeg skal lige se mig gyng. Okay, vi kommer derover. Så er han... Ja, vi skal lige, vi skal lige vise, hvad Brian har lavet. Så var der masser af ukrudt her. Man kunne slet ikke se den her sti. Så han har fjernet alt ukrudtet der, hele vejen op her. Thomas skal så have slået græs i dag. Og så skal vi altså fjerne den sten. Det er også den sten, vi ikke kan slå græs der. Og så kommer der børneterrasse der. For jeg maler de der havemøbler hvide. Så får de en sandkasse, og så bliver der børneterrasse der. Så vi har faktisk 3 terrasser i huset, skat. Ja, det er også meget. Vi har 1, og så har vi 2, og så har vi den derovre. 3. Og så har jeg tænkt mig at skære nogle af de træer af. Ikke alle sammen, for det er rart, at man ikke kan komme ind til naboen. Mm. Og så køber vi et tårn til Amalie Sofie og 3 med en rutsjebane på. Ja. Ikke? Ja. Prøv at tænke på, hvor meget Amalie og Sofia bruger deres trampolin og gynger. Ja. Jeg tror, de vil elske at få sådan en tårn med en rutsjebane. Og nu skal vi lige til Bornholm først. Ja. Skal jeg til Bornholm lige om lidt. Det skal jeg. Så vi skal have så mange ting, så jeg tror lige, vi venter med legetårnet, til vi kommer hjem fra Bornholm. Så... Hej, Sofie! Du elsker at gynge, hva' skat? Ej, jeg skal også fjerne noget af den busk. Thomas, prøv at se, hun gynger altså op i busken. Ja. Mar og far rykker lidt rundt på det, ikke? Jeg sparker tilbage. Jeg kan godt se, du er lige for hovedet op i busken. Ej, Sofia. Kan du ikke se, hun lige for hovedet op i busken, skat? Nej.
med mig. Det kan jeg godt se. Det får vi styr på. Kan lige sige hej hej.